Jeg hedder Rune Bering. Jeg er billedkunstner og arbejder og har en praksis her i København. Vi sidder i mit atelier på Fabrikken for Kunst og Design. Min praksis, kan man jo sige, egentlig grundlæggende handler om at forstå den verden, som jeg er en del af. Jeg arbejder overordnet set med natur, menneske, teknologi, hvordan de her forskellige ting påvirker hinanden og har relationer. Det er sådan ret grundlæggende for mig for at forstå vores omgivelser. Udstillingen forsøger at iscenesætte den situation, vi er i, hvor at kloden og naturen, som vi er en del af, er under pres, og hvor det også føles som om teknologien mere og mere tager over på ikke nødvendigvis en god måde. Jeg forsøger i udstillingen at arbejde kulturelt med den følelse, som jeg tror mange af os føler, vi står i. Hvor at vi gerne vil have, at vi lever anderledes, gør tingene anderledes, løser nogle af de udfordringer, men samtidig føler vi os også fanget i den måde at leve på, som vi nu lever på. De strukturer, vi er en del af. Man kan ikke bare lige tage noget ud og så gøre noget anderledes, fordi det hele relaterer sig til hinanden. Så det føles lidt som om, at vi bare fortsætter. Og vi er kommet i sådan en situation, hvor at vi føler, at vi ikke kan komme ud af de strukturer, vi er i. Vi er fanget i de systemer, vi er fanget i vores eget net. Titlen bycatch, eller på dansk bifangst, stammer jo fra et kendt fænomen for fiskeindustrien, hvor at der altid vil være noget fangst, som ikke er tiltænkt. Og man kan sige, på sådan et overordnet plan, så føles det lidt som om, at vi i den tilgang til verden, vi har haft i lang tid, at lige pludselig er vi endt med at fange os selv. Og det er først nu, når vi er kommet i den her ekstreme situation, hvor vi føler, at det er vores egen eksistens, der på en eller anden måde er truet, og vi selv ligger og spræller de her net, at vi gør noget ved det. Så bifangst refererer til noget i fiskeindustrien, men det refererer samtidig også til os selv, der nu er havnet i nettene, og det er os, der ligger og spræller. Og det var ikke tiltænkt, da vi startede. Som et eksempel på den her kompleksitet i den her globaliserede verden, vi lever i, så har jeg taget udgangspunkt i bøjeflag til at lave nogle tekstile værker. Bøjeflag, som bliver brugt i fiskeindustrien til at markere, hvor nettene er sat ud henne, og som har sådan en form for piratflagskarakter, kan man sige, i sig selv måske. Men det er interessant, fordi nu har vi jo i over mange år haft de her udfordringer med pirater, som tager vores ting nede i Afrika, hvor store tankskibe bliver røvet osv. Og en historie, som der aldrig er blevet snakket så meget om, det er jo, at grunden til, at det her pirateri er sket nede på Afrikas østkyst, er fordi, at der har været så meget overfiskning fra de vestlige lande i så lang tid, så de ikke kan brødføde dem selv mere, og er presset ud i de her ekstreme situationer, hvor de tager en fiskebåd og en Kalashnikov og sejler ud og prøver at angribe et tankskib. Så er vi i den vestlige verden jo god til at pege fingre af, at de er pirater. Men det er vores egen fiskeindustri, som i første omgang har overfisket, taget de ting, deres ressourcer nede på Afrikas østkyst, der gør, at det her er sket. Men så de tekstile værker består så af en hel masse indsamlede bøjeflag, som er fuldstændig tyndslidte, patineret gennem vejret på havet. Og dem er jeg så sat sammen. Den måde, jeg har skaffet alle de her flag, for jeg har brugt ret mange flag til hver værk, det er så, at jeg har været rundt på havnene og snakket med fiskerne og spurgt, om jeg kunne få deres patinerede flag ved at jeg har så købt tilsvarende nye flag, og vi har så byttet. Og på den måde har jeg stille og roligt samlet rigtig mange flag ind. Jamen jeg tror, jeg vil overordnet sige, at jeg arbejder med det, som jeg kalder for rumlige fortællinger. Og ofte med en stedspecifik tilgang, som jo er meget udtalt til den udstilling her, hvor at jeg tager udgangspunkt i stedets arkitektur og historie og arbejder derfra. Så arbejder jeg ofte med nogle idéer, nogle koncepter og nogle research, og derfra går jeg ud og arbejder med nogle materialer, der er defineret fra de idéer. Når jeg så går i gang med materialerne,
i de her tilfælde med kobberet og med de her teknikker, som jeg har lært med at våde, så opstår der igen nogle nye erfaringer, nogle nye idéer og arbejde med materialet, der informerer hinanden i den proces, jeg har, og som på sådan ret vidunderlig vis ligesom giver nogle for mig selv nye indsigter og forhåbentlig også en udstilling, hvor at der er nogle nye forbindelser, som man ikke lige normalt ser det. Konkret har jeg jo arbejdet her med vådbinderi, den her gamle teknik, hvor man laver fiskenet, og som har givet mig nogle kunstneriske muligheder på den ene side, men det er jo også sådan, der ligger et eller andet, synes jeg, poetisk i den ineffektivitet, der ligger i at søge og lave det der repetitiv, som er meget langt fra den effektive verden, som vi lever i dag. Så der er også en modpol i det i forhold til teknologi, i forhold til at lave et optimeret samfund, i forhold til alle de her ting, som vi lever i, og så bare søde der på gammeldags vis med materialet i hånden. Det har også været, det synes jeg også er et relevant, interessant element i udstillingen. Håndens arbejde på den måde der. Det er jo en fantastisk mulighed at udstille herinde i Nikolaj Kunsthal, som er min største udstilling indtil videre, så jeg skulle arbejde i en større skala, end jeg er vant til. Og så er det jo nogle utroligt smukke rum med en masse historie i os, som jo i høj grad har informeret det arbejde, jeg har lavet. Altså mit udgangspunkt, og udstillingen ville ikke have blevet til, hvis det ikke var det udgangspunkt, som det nu var. Som var en tidligere kirke. En tidligere kirke, som ligesom henvendte sig til sømænd og fiskere i København. Og arkitekturen har hele tiden også været noget, som jeg har skulle forholde mig til. Rent sådan æstetisk, og der er nogle elementer i turen, som også er med til at fortælle den historie om, hvad det har været. Så det har været rigtig fedt at arbejde med Nikolaj Kunsthal og det her rum her, og det sted og den historie og de mennesker, der nu er en del af den.